Hej laver du, Malle? Hej, Sofia. Sofia, prøv at lægge mærke til et godt lys der herovre. Efter vi satte spotlys op, synes jeg, det bliver meget bedre, når man optager om aftenen. Hej, Mille. Hej, Mille. Malle, vil du læse for os? Er det bare noget, du finder, du kan læse herpå? Mille, jeg kan altså ikke se for dig. Gå lige ned, Mille. Hvad står der, Malle? Vil du prøve at læse lidt? Nej, okay. Nå, vi skal også over og spise. Er det bare nogle bøger, du finder inde på nettet, hvor du kan læse dem? Ja. Eller er det noget via skolen? Og Malle? Det er noget, det er fordi den app. Nå. Nå, og I skal jo også i Disney Show i dag. Ej, hvor ser det lækkert ud. Vi skal også have biografen, da. Nå, men var du ikke syg? Hvad? Var du ikke syg? Jo, men jeg mener biografen herhjemme. Nå, men kan du godt det, når du er syg? Og kan du godt det? Ja. Okay. Ved du, en gang så meget far aftalt, at vi skulle se biografen på fredag. Nå, det kan jeg faktisk også huske, når du siger det. Altså, den biograf, jeg har ovenpå på første sal, når vores hus. Det er der, jeg mener. Det kan vi godt lave. Hvad skal I så se der? Hvad er det jo? Man skal ikke lige se Disney Show hernede først? Jo. Men jeg fryser. Fryser du? Ja. Ej, Malle, så håber jeg da ikke, du vil blive syg. Jeg fryser altså ikke. Jeg fryser ikke. Jeg fryser. Nå, skal jeg ikke lige have noget at drikke til jer? Jeg smider. Nej, mor er færdig i gang med at have hans saftevand til. Nå, hyldeblomst. Der er så mange søde af vores følger, der forklarer mig, hvorfor hyldeblomst er rødt. Så tusind tak for det. Det er fordi, jeg tror, der var noget med, der var noget, der hed hyldebær. Og så var der noget, der hed hyldeblomst. Kan du lige sætte dig ordentligt på stolen, skal jeg? Hvad hedder det? Hyldeblomst? Ja, men det er det. Sådan er det blomst. Det er nok, fordi jeg tager den, der hedder hyldeblomstsaft. Den kan godt være rød. Hvor må jeg godt smage noget af det kød? Ja, selvfølgelig må du det. Hvor er far sød på at se, at han har hældt rødvin op til jeres bernæssauce. Og du har fået frikadeller. Og hvidløgsbrød og pomfritter. Vil du have nogle mine frikadeller så? Nej, hvor er du sød, skat. Nej, jeg må gerne smage mit kød. Det vil jeg gerne. I plejer altid at få heldig, når mit kød er træt, Malle. Er du okay på toppen i dag? Nå, er du okay? Nå, men det er fordi, jeg fryser. Ej, fryser, Sofia. I morgen, der vil jeg så gerne i skole. Skat, du kan ikke komme i skole i morgen. Hvorfor? Det er weekend. Det er lørdag. Sofia, hvor er du sød. Det er godt, du elsker din skole. Du elsker nemlig din skole. Men du kan komme i skole på mandag. Men hvorfor brækker hun så meget? Skal vi sidde lige og spise god mad, ikke? Så skal vi ikke lige tælle om opkast. Ej, det er okay, Malle. Men hun var bare dårlig, ikke også? Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, jeg havde dårlig mave. Nå, er du så fint. Ja, jeg tror på dig. Så, men det håber vi ikke, Malle får. Det gider Malle ikke. Nu har jeg ondt i benet, og så havde jeg ondt i maven, og jeg havde ondt i hovedet. Ja, du har stadigvæk, siger du, en lille smule ondt i hovedet. Ja, jeg har ondt i hovedet. Nå, det var godt. Det var godt. Ej, hvor ser det lækkert ud, skat. Du er altså virkelig sød i dag. Jeg har fået gaver af Thomas i dag, hvis jeg ser lidt træt ud. Så er det, fordi jeg lige har taget mig en eftermiddagslur. Det ligner næsten rødvin, ikke? Ej, det ligner rødvin, men det er hyldeblomst. Mor? Ja. Ved du hvad? Nej. Vi er slet ikke på ret hår endnu. Kom. Nej, det har vi ikke på dig. Hvad har? Nej. Ja, du fik i morges, inden du skulle i skole, men jamen. Sofia har altså ikke. Nej. Du har været syg, ikke? Det er på mig. Det ved vi. Jamen, så må vi da hente en trøje til dig, Malle. Så går den til en svættespånd af skuffen. Nej, det sagde jeg også, Thomas. Hvordan smager det der hyldeblomst? Det er du altså meget vild med. Så må vi til at købe noget mere af det. Det er sådan, at det smager blomster. Ej, Sofia, det er kun fordi, jeg lige har sagt til dig, det var hyldeblomst. Ja, Malle.
Kan vi godt komme med i skole og drikke dem? Ja. Nå, ja, det kan man godt. Det er fordi, der er rigtig mange af de her saftvand i stedet for vand i. Det er måske også lidt sjovere og mere spændende. Mor, ved du, en gang en dreng, han havde? Ja. Han havde faktisk cola i sin drikkedunk i skole. Nå. Cola? Ja. Ej, det... Cola. Nej, det ved jeg, men det gjorde han. Nå. Ej, I kan få vand med, eller sådan noget saftevand. Ja, det der saftevand. Light saftevand, ikke? Ja. Ja, Malle? Mm. Det er fordi, i dag skal Camilla, hun skal tænke over, altså min lærer, hun skal tænke over, om de vil lave gaver til hinanden. Din lærer? Nej, vi laver dem. Ja. Og så skal hun tænke over, om man får det på hver sin en gave, eller vi laver det fælles. Nå, jeg har en pakkekalender i skolen. Nej. Hvad mener du så? Nå, i fødselsgave, vi laver sådan noget. Okay. Men jeg er næser, der mangler. Jeg synes også, I plejer at have sådan noget pakkelejr. Ja, med jul til. Eller ikke pakkekalender. Ja. Plejer ikke at have sådan noget ved juletid i skolen, Malle? Skal jeg ikke lige rette med dit hår? Jeg ved ikke, hvad der sker med Malles hår, jeg har. Jeg har sat Sofia slet med spænderne. Ja. Men nej, mor, vi laver et fødselsdagsgave. Fødselsdagsgave, det er da også fint. Vi er næsset så meget, fordi vi laver vægt. Synes I ikke, at mangler noget? Vist ikke måske. Men nu sad jeg lige og snakkede med pigerne, mens man var, har du gjort det flot, Thomas. Og Mal, har du set, hvad jeg fik af din far i dag? Jeres far? Jeg fik den julekalender derovre, og så fik jeg julekuglen, hvor der står verdens bedste mor. Var det ikke sødt? Mor, nej, hun piller min stol med sin fødder. Det skal I ikke gøre, vel? I skal ikke grille hinanden under bordet. Så. Malte, synes du da, jeg er verdens bedste mor? Thumbs up, det var heldigt. Malte, ikke grille under bordet, vel? Er der noget andet, I vil sige på kameraet, inden vi slukker? Ja, Sofia. Jeg er sådan smadret svært. Ej, så bliver far glad. Det har hun faktisk sagt til dig de sidste par gange, du har lavet mad. Ja, hun kaldte mig næsten verdens bedste kok. Ja. Sagde jeg, hvor, ikke? Det sagde jeg. Var det dig, der sagde det? Nej, sagde jeg, at du burde være kok. Nå ja. Og I, hvor vi hygger her om fredagen. Nå, hvad siger Malle? Hej, tak for det. Nå, nu vil Malle gerne spise. Ja. Ja, skal vi slutte af? Tak for det, ja, tak fordi I så med.